Jamen, hidkaldte I mig lige fra Olympen? Jamen dog, mig, Nemesis. Det lader til, at I har lidt hævn i tankerne, I kære dødelige mennesker. Ja. Hvad har I i tankerne? Sådan lidt mor? Eller skal det være noget helt andet? For siden I har hidkaldt mig, så er det jo ikke de, I vil snakke med. Og planlægge noget retfærdighed. Vi ser, hvordan jeg kommer klar til at planlægge hævn for jer. Hvor er I dog kære. Jamen, lad os spole tiden lidt tilbage. Kronos, er du så sød? Lad os da komme i gang. Vi tager lige smykkerne af først, for det er meget nemmere at gøre sig klar uden smykker. Så vi tager selvfølgelig min mors eget mærke, Nyx. Angel Veil. Og påfører det i ansigtet. En god primer. Og så tager vi concealer. Det her, det er Maybelline's Instant Anti-Age Eraser i Ivory. Og den tager vi bare på. Vi skal bare se perfekt ud. Og så toner vi selvfølgelig ud med en beauty blender. Og så foundation, der tager jeg It Cosmetics CC Plus Full Coverage Cream i Fair Light. Jeg vil gerne have lidt solbrun, solkysset ud. Jeg er jo i Grækenland. Så lad os få lidt farve til ansigtet. Og så sætter vi selvfølgelig foundation med en løs puder, en transparent puder og selvfølgelig NYX HD. Og så med en Real Techniques powder brush. Og så min base. Nu vil jeg ordne min bryn og højsiden med ansigt, og så er jeg straks tilbage. Sådan der, så bliver brynene klaret om mit højre øje. Og så går vi videre, og så min øjenskygger, der bruger jeg Urban Decay's Naked Smoky Palette. Den er bare så lækker. Jeg kan selvfølgelig ud med at prime øjenlåget, og der bruger min Beauty Bay Eye Base, i base 2. Smule her for neden. Og den tog jeg ud med en pensel, for det er den nemmeste. Til at starte med, så tager jeg sådan en herlig overgangsfarve der, det er Combust. Og den ligger i min glubbelinje selvfølgelig. Og også på den der studerer pen. For at skabe lidt dybde, der tager jeg Whiskey, som er ved siden af, på en angled shadow brush. Man skal være lidt forsigtig med de her undersøger, fordi de er meget pigmenteret. Og jeg lægger den primært her i det yderste, og globelinjen også ligger også her på nedenfor, at det kommer til at hænge sammen. Så tager jeg min udtoningsbørste og toner det ud. Det er primært sådan et smoky eye, vi går efter. Tager min base shadow brush på Real Techniques, og så tager jeg Armor. Og
Den ligger jeg så på øjenlåget selvfølgelig. Men ikke hele øjenlåget, her går sådan til lidt hen over midten af øjenlåget, og så stopper jeg med at lægge den. Tager jeg min shading brush, og så tager jeg password. Og det ligger jeg så på det aller sidste øjenlåg og blander og toner det ind sammen med armor. Der var også lidt for noget. Jeg har faktisk helt det ind. Så tager jeg min fotoningsbørste og toner det hele ud. Bruger min shading børste igen, så tager jeg Black Market for at få lidt mere mørkt og dybt at se på. Og det er bare lige herude i det her V. Og også for neden. Nederste vippekant. Og så toner jeg det selvfølgelig ud. Nu skal vi have lidt highlight til øjet. Der tager jeg min NYX Jumbo Eye Pencil i Cottage Cheese til brynbenet og til øjenkrogen. Jeg toner jeg ud med en finger. Så skal jeg jo selvfølgelig også have lidt eyeliner på, for det ser jo helt ukomplet ud. Jeg tager min NYX Matte Liquid Liner i sort, lægger på min øverste vippekant og vinger den ud, som jeg har gjort herover. Og så kommer der også en lille bit smule på den nederste vippekant. Og så på min våde linje tager jeg min NYX Slide On Eyeliner i Jet Black. Og så kruller jeg min vipper, og så bruger jeg NYX Worth the Hype Waterproof Mascara. Og så skal jeg selvfølgelig også have nogle falske vipper. Jeg er ukomplet uden falske vipper. Og det er det Depend Cosmetics falske øjenvipper i stilen. Lad mig se, det var Molly. Og så er jeg straks tilbage. Så bliver jeg komplet. Ej, hvor dejligt. Vi går videre. Jeg tager min e.l.f. Bronzer Palette. Og så tager jeg, lad mig se, det er den her over. Den bronzer her. På min Real Techniques Contour Brush. Fører mit kæmpe ind op til panden. Vi skulle gerne se pænt solkys ud nu. Næsen. Tager jeg min e.l.f. Blush Palette. Og så tager jeg selvfølgelig korallen. Selvfølgelig brænden op for min Lusknix Blush Brush. Det går vist lidt meget. Det gør ikke så meget. Så tager min Beauty Blender, og så toner det lidt ned. Det var bedre. For at få min guddommelige glød, så tager jeg min The Balm Mary Luminizer og min Real Techniques Setting Brush. Og ligger på det øverste af kindbenet. Åh, det gør ikke noget, vi er lidt hårdhåndet lidt. Hvad kan man sige? Lidt generøs med highlighten. Og ned ad næsen og på næsetippen og på panden. Og på emorbogen og på hagen. Så til læberne. Jeg tager min Gush Lip Liner i farven Simply Red. Og mine læber er favorit. Og så på med det. Og så til læbestift, der tager jeg en af mine JSC Velour Liquid Lipsticks. Og den hedder Red Rum. Så krumme på værket. Vi tager en setting spray, og det her det er Gerard Cosmetics Slay All Day Setting Spray i Rose.
Sådan der, så blev jeg klar igen. Upsa. Så, ja, mit hår ser sådan her ud, fordi, nå ja, alt det her med at planlægge hævn, det giver mig lidt grå hår. Men, ja, jeg synes nu, jeg, det klæder mig godt med lidt gråt hår. Det er lidt bedre end Dike, vil jeg nok sige. Men hun er jo også så glad for retfærdighed, end jeg er. Nå. Men jeg håber da, at I er nødt at se, hvordan jeg bliver klar til at planlægge al jeres hævn. Så husk at kommentere og like, og så kan I følge mig på alle mine sociale medier, og så ses vi næste gang. Hej hej og glædelig Halloween!